Der er rigtig mange, der har spurgt mig faktisk, hvad forskellen på 1200X og 1200-holdet er. Og det vil jeg egentlig gerne prøve at være lidt mere tydelig omkring. 1200X, det er trænings-X-faktor, og det er derfor, jeg sådan set har kaldt den 1200X. Men det er den form for styrketræning, der gør, at man bliver stærkere, man bliver mere modstandsdygtig, og man rent faktisk får en flottere krop, en mere spændstig krop, taber fedt, uden at man føler, at man er vredet som en klud hver eneste gang, man går fra en træningssal. 1200-holdet derimod, det er et helt forløb, hvor man lærer, hvordan man gør de rigtige ting, der er for ens krop. Som gør, at man kan frigøre sig fra alle de her rigide strukturer og kostplaner og træningsprogrammer og få en masse fiaskooplevelser over, at man ikke kan følge det, fordi at livet sker, og sådan er det bare. Man kan ikke bare holde fast i et træningsprogram, fordi der er altså også nogle ting, der er vigtigere end at holde sig til sin plan. Jeg synes, Anders hold gør det lettere på den måde, at det er realistisk. Vi er ikke ude i som nogle af de andre programmer, hvor man skal træne 6 timer eller 6 gange om ugen af 2-3 timer, eller hvad det er. Det her er realistisk, så det kan puttes ind i en hverdag, og det kan også puttes ind i en hverdag, selvom man har børn eller arbejder meget. 20 minutter 3 gange om ugen, det er realistisk, det kan alle. Men jeg må så også erkende, at jeg synes, det var svært at gøre det selv, så jeg meldte mig også, udover at jeg gik på 1200-holdet, tilmeldte jeg mig også det, der hedder 1200X-holdet, så jeg havde nogen at træne med, fordi det synes jeg var sjovt, og så var det også godt at blive rettet undervejs, så man var sikker på, at man lavede øvelserne rigtigt. Så det, der er vigtigt på 1200-holdet at forstå, det er, hvordan man er så god ved sin krop og passer så godt på sin krop, at man rent faktisk opbygger den her buffer. Så når man går ud og spise, og man siger ja tak til kage, og man kan springe en træning over, fordi man faktisk er så træt, at man egentlig hellere vil sove, og det er okay, så lærer man, at rent faktisk så er det ikke the end of the world. Man kan godt beholde sin krop, og man kan faktisk få fremgang ved rent faktisk at give slip på alle de her ting, man tror, man skal og bør, og alle andre siger, man skal gøre. Så det er ikke en træningsbootcamp, som mange andre laver dem. Det er et livsstilsforløb på den måde, at jeg kommer til at styre processen dertil. Fordi at det vigtigste på 1200-holdet, og de 50 damer, jeg har haft på sidste år, deres største erkendelse, der har været, at når man overgiver sig til processen og gør tingene på en anden måde, end man plejer. Ikke det her med, at man spiser på en anden måde, end man plejer. Ikke det her, man træner på en anden måde, end man plejer. Faktisk de ting omkring de helt konkrete anbefalinger, de bliver overraskende lette for folk at følge. De begynder at spørge om, skal jeg ikke mere? Så nej, prøv at gøre nu den her ene ting. Se, hvordan det virker for dig. Systematisk finde ud af, hvordan er det, din krop responderer på den ene ting, det ene input. Fordi hvis man ændrer på én ting i kroppen, så er der en masse andre ting, der ændrer sig. Det spreder ringe i vandet. Hvis man ændrer på mange ting på en gang, så sker der bare en forvirring på linjen. Så kan man ikke vide, hvad der påvirker hvad, og der sker for meget ubalance i kroppen. Og så er det, den ryger tilbage til, hvad man plejer at gøre. Men det vigtigste på 1200-holdet, det er ikke, at man får løsningen. Den skaber man selv undervejs, og man finder ud af, hvordan man kan afvige fra den, og hvad er så løsningen, når det er i en stresssituation, og hvad er så løsningen, når det er i en afslappet situation. Det kommer til at være tilpasset dit liv. Men det vigtigste er, at man lærer at implementere tingene i det rigtige tempo, på den rigtige måde, den rigtige rækkefølge, uden at stresse over det. Uden at det bliver endnu en ting, man skal gøre i sin hverdag. Jeg forstår godt, at du er i tvivl. Men jeg ved, at min proces virker. Jeg ved, at de folk, der kommer ud på den anden side, selv efter et år, så har de det bedre end nogensinde før, og de får resultater lettere end nogensinde før, ved at ændre på nogle små ting og fleksible ting. Så jeg vil gerne give dig en 100% resultatgaranti. For hvis du har fulgt min proces, og du har gjort fuldt trinene og gjort de ting, du skulle gøre i forhold til at følge holdet, at du har måske lavet være med at gøre de ting, jeg siger, du skal lade være med. Og det kan være meget angstfremprovokerende for nogen at sætte tempoet ned og at reducere de ting, den mængden af de ting, man tror, man skal. Hvis ikke du når dine resultater efter de 16 uger, vi er sammen, så får du dine penge tilbage.